Kok TV præsenteres i samarbejde med Kokken og Jomfruen. Det var selvfølgelig en god dag i form af, at vi får to point, men det blev ikke lige den kamp, vi håbede på. Rent taktisk og rent udtryksmæssigt, så kom vi måske ikke lige helt med det, vi gerne ville. Men vi er meget tilfredse med, at vi får de to point. Og sikke en weekend for dig. To point mod Ringsted, men også en udtalelse til A-landsholdet. Havde du forventet, at Nicolai Jakobsen ringede til dig? Nej, jeg må sige, at jeg havde ikke lige set den komme. Jeg blev selvfølgelig utrolig glad og virkelig, virkelig stolt, da han ringede. Ja, så tror jeg, at jeg skulle lige slutte den, da han ringede, før det lige gik rigtig op for mig. Men utrolig glad og glæder mig rigtig meget til først at møde drengene og så få nogle fede dage derover. Så mega glad.